noget, Lars. Det er virkelig grimt. Det har jeg sgu da set. Det er til at putte oven på sin falske negle. Så skal man fandme have nogle store falske negle. Ja, jeg har prøvet at putte oven på min negle. Det var grimt. Det var bare ikke særlig flot. En havfru. Må jeg se. En havfru. Hvad fuck er det? En havfru. Hvad er det til? Er det en neglefil? Havfru. En havfru. Den her er bare nice. Man kan ikke se den. Har du puttet den på dine fingre nu? Fuck, du er dum. Jeg puttede det på min negl. Ej, helt sikkert. Det har jeg. Hvad fuck siger det, for det var så mærkeligt? Jeg er født med. Det er væk. Helt på mig. What the heck? Den her. Jeg har fået den. Bedste bum. Nu vil Kraka vise, hvordan man putter rigtig pæne neglelak på. Du ved godt, jeg har filmet dig hele tiden. What the heck? Ved du godt, det er Kraka? What the heck? Ja. Så tænder de fjernsyn bare. Fuck, det var fandme klam. Den lugter af pøller. Af nejlak. Nej. Jo. Nej. Jo! Nu vil hun fjerne den med sin gode neglelak fjerner. Jamen, jeg kan ikke få hjem det her med. Så må jeg bare gå i noget andet. Au, det sviger. Ja, det gør det jo, når det er. Det er en nejlakfjerner. Jeg har faktisk masser af svært. Nu skal jeg faktisk lægge ordentlig nejlak. Det bliver ikke så flot. Må jeg se? Må jeg se dit ansigt, Kraka? Nej. Hvor smuk du er. Nej. Må jeg ikke se din mund? Nej. Mæh. Det er faktisk ikke flot. Nej. Det er ikke flot, det der. Nej. Ruttede du lige Nej. i min seng? Måske. Ej, det gjorde jeg ikke. Jeg var bare mund. Det er bare ulækker. Du er lækker. Jeg smukker jer. Ej, hvad fanden? Hej, mus. Dag. Ah! Nu gider jeg ikke lidt nejlak mere. Sådan, så er det væk. Farvel. Kan jeg sige hej? Hej hej.